dig. Øj, han følger efter dig! Jeg har 5 liv tilbage. Oj. Oj, boy. Nu begynder det at blive sygt. Vil du bare lade ham gå først? Bare sådan for din egen skyld, prøv at lade ham gå først. Han har en AVP, og han gik ikke den vej, jeg plejer at gå. Åh. Oh. Men jeg tror, han kom ud til dig. Lige nu. Nu er han derude, hvor jeg plejer at være. No! Oh, people are shooting at each other. Nej, det var dig! Kan I to ikke lige lade være med at ligne hinanden så meget? Nej, de svin! Hvorfor skal du ligne ham så meget? Det ved jeg ikke, han har taget mit skin på den. Det var med svin. Okay, fuck, de der hegn altså! Hvad? Ja, de der hegn der, det gør det umuligt at komme nogen vej. Han kommer først ud, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han var bare mærkelig. Han gik ikke ud alligevel. Han gik ovenpå. Han er bare mærkelig. Han gik op ovenpå det, hvor du dræbte ham første gang. Efter hvad jeg kan se. Så står han deroppe og kigger ud af vinduer. Oh, fuck. Står og går op på vinduer. Nu! Det kender jeg ikke noget til. Nu! Jeg har ramt dig nu. Where you at? Oh, fuck. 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 Læk! Fuck. Åh, oh, der forsvandt det. I hate this game. Where are you at? I'm there! Det her, det er super scared, fordi jeg ikke ved, hvor du er. No, you hacker! Nu ved jeg, hvor du er. No, you don't. Du er lige der. Din døde krop. You don't even know me, bro. So stop that shit. Han har ikke gjort en pind indtil nu. Nej, det har han faktisk ikke. Han er bare sådan, misplayer. Altså, han har ikke været død så mange gange, men... Det er også kun, fordi jeg redder hans røv. No, no lag, don't do this! Har jeg overhovedet ramt dig? Nej. Ah! No! Du ramt. Din noob. Dammit! Oj, okay. Jeg fik ham faktisk! No, you dumb dick! Ikke det der sådan dimser der, der Christian, det er vi sgu ikke så glad for. Ej, undskyld. Det vidste jeg ikke. Det er sgu ked af en smuse. Du har allerede en hjelm. Okay, undskyld. Please, lad være med at bande mig. Jeg mente det ikke. Jamen, jeg skal nok bande dig. Smuse, han har... Han har faktisk rettigheder til at bande alle på alle Counter-Strike-server. Ikke også, smuse? Det har du faktisk. Ja. No, you hack! Jeg arbejder sammen med Steam, du ved. Han har også hacks. Ja, nej. Fordi når man arbejder sammen med Steam, så må man ikke... There is only one thing to do now. I must use my worst enemy to my... Han skyder efter mig. Han skyder efter mig. That's because he's stupid. No, he's shooting at me again. Okay, han kommer... Ja, han er gået for langt frem foran mig, faktisk. Tror, BANG, han... BITCH! Har du fundet ham? Ja, jeg ramte ham, tror jeg. Med en bump? Det ved jeg sgu ikke engang. Han er dernede nu, nede i den der mærkelige tunnel-ting. Åh, oh, crap. Så kommer han op bagfra, nej! Svin. Og han var også lige ved at komme op til mig, mand. Det er dumt. Jeg kunne så lige se... Åh, oh, der er han, Christian! Ved jeg også sådan, hvor han går hen? Næh, han står bare stille nu, tror jeg. Jeg er et sted, der kaldes rampe, så... Hvis du ved, hvor det er han, så er jeg der. Nu er jeg et sted, der kaldes gård. Nej, vel? Kan du lige skyde ham først? Hvad kan... NOOOOO! Årh, hvor så må man lige tage sin heks på, hva? Dumme svin. Det var derfor, du stod AFK, hva'? Ej, okay, det er måske lidt hårdt. Så er han bare stille. Men svin, det er han sgu. Hvad? Svin, det er han sgu. Alright. After you.
Move out. Okay, nu kommer han. Han er kommet ud. Bliver skudt efter os. Jeg kan ikke se jer endnu. Can you shoot him? I'm trying. No! Too late. Damn it, he has a sniper! You wasn't fast enough! That was you, you fuck! Huh? Fuck you, I thought. I thought, yo shit, fuck you. Åh, jeg ligger bare virkelig, virkelig fucking dårligt. Jeg tror ikke, du har forestillet mig, hvor fucking dårligt jeg faktisk ligger. Åh, nej, for mand. Spiller Froggy har sluttet. Froggy. Hvad er det, spiller? Jeg har lag. BANG, BITCH! Dammit! Sniperkrig! Sniperkrig! Hold, du skal ikke blande dig, de svin. Skal jeg hjælpe? Du går ned! Og jeg ramte ham! Han har... NO! Player, why? Nah. Oh shit, Fraggy, man! Dun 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 dun! Han kommer fra jeres spawn, eh? Fuck the what? Oh fuck, jeg er en badass på min tid nu. Nej. Alright, Fraggy! You and I must... We're gonna take them down, right? Alright, Fraggy, you go that way and I go this way. That way we yeah. can win over yeah, the... Ja, det kan vi bruge til rigtig meget. It's not to you, it's to Fraggy. Han kender mig. Han ved... Oh shit, I saw a smusse! Oh shit, that smusse is running! No, he killed me! No! Wow, Faggy, you suck! Why do I have a sucky suck dick suck? I'm a murderer. Faggy, this way! Don't stand still! This way! Oh, han må gerne stå stille. He's dead. Meget længe. He's doomed. Står han stille? Yeah. Hvor længe? I don't know. Jeg gik jo min vej, så... Og er du i gang med at skyde efter nogen? I'm killing Mr. Player. Die, Mr. Player! I don't even know if I hit.